Goddag, jeg hedder Jakob Eholm Felt, og jeg vil nu introducere jer for den tekst, vi skal arbejde med i historie- og kulturdimensionen af progressionskurset Humanistiske Metoder. Vi skal arbejde med teksten 1001 nat og figuren Shahrazade, og det skal vi, fordi at den for mig repræsenterer, men også bare for mere end mig, repræsenterer en klassisk humanistisk tekst, på baggrund af hvilken mange humanistiske metoder er blevet medudviklet i kraft af arbejdet med den her tekst. Man kan sammenligne lidt med andre klassiske humanistiske tekster, det vil altså Homer eller Bibelen eller Koranen, andre tekster, som har en, hvad kan man sige, en global kulturhistorisk rækkevidde, og på baggrund af hvilken filologer, humanister, historikere, religionshistorikere og kulturanalytikere har arbejdet for at finde ud af, hvilken slags viden man kan udvikle på baggrund af de her klassiske tekster. Og 1001 nat, den er i særlig grad interessant af mange forskellige årsager, men jeg vil nævne et par stykker her. Det ene er, at det er en tekst, som stammer fra en anden kulturkreds end den europæiske, og som i oplysningstiden blev oversat til fransk, og derefter hurtigt til andre sprog. Men også, at det er en tekst, der kontinuerligt er blevet oversat og bearbejdet og undersøgt filologisk og historisk og tekstkritisk. Og så er der også den pointe med det, at den også her for nyligt for første gang er blevet oversat, kan man sige, videnskabeligt til dansk. Altså der er faktisk her sidste år udkom en fuldstændig oversættelse direkte fra arabisk til dansk, som jeg også så også gør, at jeg synes, at det er interessant at tage den her med, den teksten med i den her omgang, og det er den fine mobbedreng, jeg har liggende på bordet her foran mig, som vi skal læse uddrag af. Men 1001 nat, fortællingerne, det er en fortællekreds, det vil sige, det er en rammefortælling, der har en indledning, som går igen som en bro eller en ramme rundt om alle de andre historier. Og fortællingen er altså den, at den smukke unge kvinde, visirens datter Shahrazade, eller Shahrazad, som hun hedder i den nye oversættelse til dansk, fortæller historier til kongen Shahriar for at bevare sit liv. Fordi den her konge, han har fået den idé, at man ikke kan stole på kvinder. Og derfor vil han hver nat sove med en ny kvinde, som så morgenen efter bliver slået ihjel. Men Shahrazad, hun overbeviser ham altså om, at hun har så god historie at fortælle, at han hele tiden skal lade hende leve til natten efter, for at kunne høre fortællingens fortsættelse. Og i den klassiske oversættelsesudgave, så ender det så med, at han til sidst bliver overbevist om, at hun har ret til at fortsætte sit liv, fordi hun i 1001 nat har holdt de her fortællinger gående, og dermed, hvad kan man sige, reddet sit liv ved fortællekunstens magt og de røverhistorier, hun har fået ham fortalt. Vi kender jo mange af de her 1001 nat-historier fra mange andre sammenhæng end lige selve 1001 nat, men fra Disneys film om Aladdin og fra klassiske historier som Sindbad, Søfaren og andre, som er gået ind i sådan en bredere eventyrfortællekreds, der også minder os om H.C. Andersen og Brødrene Grimm og mange andre. Og på den måde er den her bog blevet, eller de her fortællinger blevet en form for global kulturhistorie, der bliver læst over hele verden og er kommet i utrolig mange oversættelser, også i Danmark, hvor de tidlige oversættelser kom i 1800-tallet. Og den mest udbredte i Danmark nok er en oversættelse fra fransk fra 1960'erne, som rigtig mange har stående på deres reoler, eller fik i gave, da de var børn og har fået læst højt af. Men altså, som fortalt, så er det en rammefortælling, det drejer sig om. Det er Shahrazade, der fortæller historier, og hun fortsætter hver nat en ny historie, altså i 1001 nat, siger historien. Det vi ved om den rent historisk, det er både meget og lidt på samme tid. Fordi noget, der er meget interessant ved den her historie, det er, ligesom de andre klassiske tekster, jeg nævnte før, det er, at vi faktisk ikke helt præcist ved, hvem der har skrevet dem og hvornår der har skrevet dem. Vi kender ikke en enkelt forfatter, vi kender ikke et enkelt oprindelsespunkt, og vi ved, at den over århundrede er blevet samlet af forskellige forfattere. Så ikke nok med, at den er gammel, og den er oversat, så er den også forfattet af mange forskellige mennesker, og den er blevet redigeret og genfortalt og genudgivet så mange gange, at dens oprindelse på en eller anden måde svæver lidt i det uvisse. Så vi ved, at det er en samling af arabiske historier, delvist af ukendt oprindelse. Den minder også om tidligere historier, altså hvis filologer har fundet dokumenter fra 1400-tallet, der menes at stamme, eller hvad det udgangspunkt for 1001 nat, men også ældre, altså historier, der minder om det, som stammer fra Persien og fra andre steder, så dens oprindelse fortaber sig så langt tilbage, at man kan tale om nogle form for grundlags eventyr og fortællemønstre, der måske er på spil i den her samling af eventyr. Som jeg nævnte før, så udgør det en rammefortælling om Messias datter, som fortæller historier til kongen for at undgå at blive slået ihjel.
Vi kom til at kende de her historier i Europa gennem en franskmand, en diplomat og en humanist, en forsker af en slags, kan man vel godt kalde ham, Antoine Galland, som levede i oplysningstiden. Og han stødte på de her fortællinger om Shahrazade og om 1001 nat på sine rejser i Orienten, primært i Istanbul, hvor der på det her tidspunkt, altså i oplysningstiden, var nogle kolossale bogmarkeder, hvor man kunne opstøve alle mulige obskure manuskripter. Og det her det var altså en samling af fortællinger, han stødte på, som han tog med tilbage til Frankrig, og så oversatte han dem til fransk og redigerede dem og udgav dem i nogle pamfletter til en kreds af salonkvinder og intellektuelle, bedre borgerskabslæsere, som kunne abonnere på fortællingerne, og så kunne de sådan, hvad kan man sige, støde på enten Orientens mystik og sanselighed og så videre ved at læse de her fantastiske eventyr. Altså Galland, han så et udgivelsespotentiale i Europa for de her fortællinger, som han var selv meget sprogligt kyndig, så han kunne godt læse dem selv, og han kunne også godt oversætte dem selv. Men hans publikum var jo nogle andre end dem, historien oprindeligt var tiltænkt. Så noget, der karakteriserer Galands oversættelse, altså den første europæiske oversættelse, vi har, det er, at teksterne, hvad kan man sige, både er oversat, men de er også genskrevet. Altså Galland, han både redigerede, omskrev og inkluderede også nye historier i sin tids smag. Og nu skal det jo siges, at der er meget frivolitet og seksualitet og blod og grusomheder i de oprindelige arabiske tekster her. Og meget af det udelod Galland eller omskrev så spidsfindigt, at det kan være svært at opdage i dag. Til gengæld så opskrev han andre elementer, altså noget han vidste, det publikum han havde tilsigtet historierne og var meget interesseret i. Nemlig så noget med ånder og spiritualitet og mystik og sanselighed, som var populært i europæiske fortællinger på det her tidspunkt, det opprioriterede han ligesom så. I har sikkert hørt om de her ånder fra 1001 nat, som hedder djinner, og de blev altså meget populære i Galands udgave. Det er noget, han lagde meget vægt på. Men det, der, som I skal bide mærke i ved det her, det er jo, at den franske udgave af 1001 nat jo ikke er den samme som den arabiske. Altså, det er på en måde en europæisk udgave til et bestemt europæisk publikum, men samtidig med har den et forlæg i den oprindelige arabiske udgave. Vi ved jo, at de her historier de blev enormt populære i Galands samtid, og som der stod på den foregående slide, så udkom de i 12 bind, og de to af dem endda postumt, altså efter Galland han døde i 1715, så udkom de videre, og de blev med det samme oversat, mere eller mindre med det samme oversat til hollandsk og til engelsk og til tysk, og efter en få år også til dansk og andre mindre sprog. Og det blev en meget populær eventyrlitteratur, som indgik i samtidens eventyrlitteratur, og som har inspireret rigtig meget litteratur rundt omkring i Europa og fortæller mønstre generelt. Nu har jeg så understreget her, at det faktisk er kontinuerligt populære indtil nu, fordi vi har igen en ny oversættelse, men vi har også masser af andre kulturprodukter, både kunstudstillinger og film og teaterstykker. Lige fra sådan noget fin filmkunst som Pasolini, den italienske filminstruktør, til Disneys klassiske 1001 nat karakterer, som de fleste børn har set. Det er selvfølgelig noget, der gør selve den her kildetekst interessant. Men der er også det forhold, at kildeteksten her, altså 1001 nat og den franske oversættelse deraf, blev født i Europa samtidig med de videnskabelige discipliner og deres metoder, som vi skal have om i det her kursus. Altså samtidig med den videnskabelige disciplin orientalistik og samtidig med videnskabelige revolutioner inden for filologi og tekstkritik. Det vil sige, at selve arbejdet med at oversætte og analysere og finde ud af, hvad betyder i de her tekster, skete samtidig med, at der også skete revolutioner inden for analyserne af de klassiske græske tekster og især inden for bibelkritik og bibelanalyse. Altså man begyndte at udvikle de metoder, som vi den dag i dag stadigvæk gør brug af. Så på den måde, så synes jeg, at teksten er vældig interessant, simpelthen fordi, at selve det at arbejde med den her har været med til at skabe den måde at læse på, vi rent metodisk bruger i dag. Og det er noget, vi skal prøve at gentage i det her kursus, selvfølgelig i stærkt begrænset udgave, men for at give jer et indtryk af, hvad det er og hvordan man har gjort det her. Noget af det, der karakteriserer 1800-tallet som en humanvidenskabelig epoke, det er, at man begynder at forsøge at finde ud af, eller interessere sig mere og mere for, hvor teksterne kommer fra, hvem der har skrevet dem, og hvad man i virkeligheden kan udlede af dem. Altså, de her klassiske tekster holder op med at have mere kanoniske, religiøse eller kirkelige udgangspunkter, hvor man hele tiden forsøger at finde den fulde udgave. Så forsøger man nu at finde ud af, hvad for nogle brudstykker kommer den egentlig ud af. Og det er altså filologer, historikere og tekstkritikere, der er gået forrest i det arbejde.
Og derfor var det selvfølgelig væsentligt for den tids orientalister og filologer at finde ud af, kan vi overhovedet finde ud af, hvem der har skrevet den her? Hvor stammer dokumenterne fra? Og der begyndte så i forbindelse med det arbejde at dukke dokumenter op fra Nordafrika og fra Syrien og fra Tyrkiet og andre steder, hvor man kunne se de her historier gå igen. Og det førte altså filologerne på sporet af mere videnskabeligt redigerede og ikke populære udgaver af 1001 nat, hvor man har brugt de her filologiske teknikker ved sammenligninger af grammatik, sammenligninger af historiske sproglag, sammenligninger af møntfod, af forskellige geografiske, politiske kendetegn, der kunne i teksten pege på, hvor og hvornår og af hvem kunne den være skrevet. Og det har så ført til, man også er kommet frem til den konklusion, at Galangs oprindelige oversættelse i virkeligheden ikke har så fantastisk meget at gøre med de oprindelige manuskripter og ikke siger os ret meget om, hvor det er 1001 nat kommer fra, men måske mere skal betragtes som en del af en europæisk eller oplysningstidens kulturhistorie. Men det videnskabelige arbejde, som blev påbegyndt i 1800-tallet af filologer og historikere, det har ført til, at vi i dag har 4 redigerede samlinger af 1001 nat. Og med redigerede samlinger, der mener jeg samlinger, som man som forskere har forsøgt at samle med henblik på at samle en fuldstændig eller en originalt sammenhængende udgave. Og det er der så ikke enighed om, som man kan se her. Der er 4 forskellige i dag, der ikke er, bestemt ikke er ens. Det er ikke alle, der arbejder lige meget med. Men den foreliggende danske oversættelse har brugt den, der hedder nummer 3, altså den, der hedder Bulak-udgaven, som er temmelig fyldestgørende. Og så findes der udover det også 22 overlevende arabiske manuskripter, der indeholder 1001 nat historier, det vil sige andre kompilationer af eventyr og tekster fra den arabiske verden, fra enten Nordafrika eller fra Egypten, Irak og Syrien, som også indeholder aspekter af historier, som også går igen her, men som man ikke regner med har været en del af sådan en kanonisk 1001 nat historisk sammenhæng. Så det vil jeg også lige indskyde, at på arabisk, der er 1001 nat historien jo ikke en fin kulturel oplevelse. Det kan det godt regnes som i Europa, både i lyset af det, jeg fortalte om Galang, og også når man ser på sådan en fornem udgivelse her, der er oversat direkte fra arabisk. Men på arabisk, der er det et meget hverdagsagtigt og frivolt frisprog, der bliver brugt her, hvilket tyder på, at historierne har været beregnet til at blive fortalt på en mere jordnær måde, end hvis de fine litterater skulle beskæftige sig med det. Og det kan man blandt andet se ud fra, at på arabisk, der er den højeste standard, man kan opnå for arabisk sprog som model, det er Koranen. Og det, der foregår her i, det har ikke ret meget med det, der foregår i Koranen at gøre. Selve sprogen og stilen og opbygningen og rimene, remserne har ikke den samme litterære niveau, som Koranen har. Og selve stilen i det virker til, at det er beregnet til at blive fortalt mundtligt, eller store dele af det i hvert fald har. Men hvad kan vi så bruge det til som filologer, historikere, tekstkritikere, humanister generelt? Hvad er det, vi skal gøre med sådan en tekst her? Hvordan udleder vi viden af den? Det er det, der er det centrale for det her kursus. Og i forhold til 1001 nat, så kan man selvfølgelig sige, at der er spørgsmål, der skal stilles til at starte med. Og de første spørgsmål, man stiller som en filolog, det er til teksten selv. Hvor og hvornår er den fra? Hvem har skrevet den? Hvem har redigeret den? Hvordan er den blevet til det, den er i dag? Altså, hvad for en udviklingshistorie har den haft? Omskrivninger og tilskrivninger. Det hører under den kategori, jeg kalder filologi og kildekritik. Og det er en helt central humanistisk metode. Nogle af de helt centrale første spørgsmål, man stiller sig. Især når man arbejder med tekster fra en tid, hvor at man ikke kan være sikker på de her ting automatisk, så skal man gennem teksten kunne svare på de her spørgsmål, eller i hvert fald opsøge svarene på de her spørgsmål, for at finde ud af, hvad det er for en kontekst, vi skal kunne sætte den ind i. Så det ene niveau, vi har med at gøre, det er altså teksten selv. Det næste niveau, det er, hvad kan vi så vide på baggrund af teksten? Hvad handler den egentlig om? Hvad kan vi vide? Nu har jeg bare nævnt her, fordi det virker så oplagt, om arabisk kultur. Og så er vi kommet ind i det niveau, som man kan kalde kildekritik. Altså, en ting er, at vi læser om noget, der tilsyneladende foregår i den arabiske verden, som tilsyneladende og forholder sig udelukkende til arabiske kultursammenhænge. Men er det repræsentativt? Ved vi noget om, hvor det er, hvem det er, om det overhovedet har foregået sådan? Er det ren fantasi, eller er det afspejlinger af den måde, kulturelle, sociale, religiøse og kønslige sammenhæng for eksempel har været på? Ved at læse i 1001 nat, kan man så lære noget om arabisk familiekultur, eller om forholdet mellem kønnene, eller om der virkelig var haremmer, om alle mænd havde det osv., eller kan man ikke? Altså, hvad er den her kilde egentlig en kilde til?
Og i lyset af det, som jeg har omtalt før med, hvordan den er blevet omskrevet, redigeret, videreudviklet, pillet fra hinanden og sat sammen igen, oversat til andre sprog, gendigtet, kommet nye historier ind undervejs, jamen så er det jo meget svært at sige noget om, hvad den egentlig er kilde til. Og det hører jo under det, som vi historikere kalder kildekritik, nemlig hvis man betragter sådan et værk som det her som et vindue til noget andet, jamen hvad er det så, vi kigger på, hvad er det egentlig et vindue til? Og der er 1001 Nat et omdiskuteret værk i det, at man gennem tiden både har betragtet det som en kilde til arabisk kultur, altså som en indsigt i, at hvis man virkelig skal vide, hvordan arabisk kultur hænger sammen, hvordan arabere lever, jamen så skal man blandt andet læse det her. Det er ikke nok at læse Koranen, kunne være en anden kilde, men se på politik og samfundsforhold. Hvis man skal forstå det indre i den arabiske kulturelle sjæl, jamen så skulle man læse et værk som det her. Og så er der andre, der vil sige og har sagt gennem tiderne, at det har det ikke noget som helst med at gøre, fordi det her det er jo fri fantasi. Det vil jo svare til at sige, at man skulle læse Grimms eventyr for at forstå moderne Europa. Men det skal man muligvis også. Så er der det sidste niveau, som jeg har taget med her, som jeg synes ligger sådan taksonomisk over kildekritik, nemlig ikke nok med, hvad kan vi vide ved det, men hvad kan vi forstå ved det? Altså det næste læseniveau, kan man sige, som vi skal bruge 1001 til, nemlig som en litterær kilde, en antropologisk kilde, en kulturanalytisk kilde, og det vil jeg sådan et overbegreb kalde for hermeneutik, altså fortolkning. Fordi det kan godt være, at vi ikke nødvendigvis kommer til at vide noget om arabiske samfundsforhold eller kulturelle forhold ved at læse den her bog, eller vi ikke kan finde ud af, hvem der har skrevet den. Men ikke desto mindre, så er det jo et meget omfangsrigt og meget udbredt værk, som handler om nogle ting, som måske så er kilder til noget andet. Man kan betragte det som en form for eventyrlitteratur, som en global fortællekreds. Man kan betragte det som en mundtlig overleveringsform eller som en skriftlig kilde. Man kan se på det som en, der handler om kønsforhold, eller den handler om, det kan være moralske historier, altså at den sandhed eller viden, man kan udlede af det om noget, den får et ekstra abstraktionsniveau, hvor vi kan se på nogle andre elementer, det kunne betyde noget omkring. Nu har jeg nævnt her, nu har jeg skrevet historie for jeres læben her, fordi det, jeg lidt laver et opråb for her, det er det samme som det, Nietzsche gør i en bog, hvor han omtaler det, han kalder den nye filologi, nemlig at der findes de kedelige filologer. Det er dem, der prøver at finde ud af, hvor teksten kommer fra, og hvem der har skrevet den, og hvornår. Og så er der de sjove filologer, det er dem, der prøver at finde ud af, hvad vi kan bruge det til. Og det er altså det niveau, vi kan tale om her. Og konkret, der har den her bog faktisk haft en meget stor indflydelse på, hvad det er, man har troet, man har vidst om Orienten og om arabiske familieforhold, sociale forhold og poesi og litteratur og kunst osv. i det hele taget. Altså, det har faktisk været en meget betydningsfuld videnskabelig kilde for orientalister og filologer, religionshistorikere, for rejsende gennem tiden, så derfor har rigtig mange af de professionelle filologer og orientalister og arabister faktisk arbejdet med den her kilde seriøst med henblik på at forstå, hvordan den arabiske verden kulturelt og socialt fungerer. Så den har haft en kolossal indflydelse på den måde, de delelementer, vi forbinder med et begreb som Orienten. Altså, hvis man skal lave en hurtig og meget fordomsfuld oversigt over, hvad man forbinder med Orienten, så kunne det jo være noget med sanselighed og krydderier og eksotik og varme og irrationalitet og hvad ved jeg, alle mulige andre ting, som man også kan se genspillet i alle mulige former for kulturprodukter den dag i dag. Men de har mange af dem en kilde tilbage i det her værk, som netop fokuserer på de her elementer i den europæiske reception. Så store videnskabsfolk har altså brugt det her også til at fortælle os noget om den indre kvalitet og essens på Orienten. Så man kan sige, at det her værk har været med til at gøre Orienten orientalsk. Og det er jo i sig selv vældig interessant. Så nu har jeg skrevet her, mystik, magi, dragende kvinder og farlige mænd, for det er, hvad det her det handler om. Og jeg har nede i hver hjørne her sat billeder af nøgne kvinder ind, fordi det er haremsmalerier, som orientalistiske malere har malet utrolig mange af, tusindvis af, dog uden det, at nogen mandlig kunstner nogensinde har set et harem indefra. Så på den måde så vidner det noget om den fantasifuldhed, hvormed man har pålagt Orienten alle mulige former for stereotyper om, hvordan den er eller bør ses osv. Og rigtig mange af de grundlæggende figurer kan vi altså finde i det her værk igen, så det er en kilde til rigtig, rigtig mange forskellige ting, som vi skal diskutere og læse gennem kilden selv i løbet af den her kursusgang.
Så siger jeg tak, og vi ses på kurset.